Så det vi prøver at eksperimentere med her, det er Newtons anden lov om aktion og reaktion. Og når man flytter noget vægt den ene vej med stor hastighed, så ryger ilden tilbage. Prøv at gøre det igen. Kan du se? Så du står med kun en hånd. Det er ikke foden, der gør det. Det er armen, der får hele løbehjulet til at ryge tilbage. Så nu skal vi prøve det med en raket også. Ja, nu skal vi prøve at fyre vores nytårsraket af her. Det er en reaktionslinje. Shit. Jeg tror, at det er en lille mærke her. For satan!